pizza. I dag der skal vi lave en månedens favoritter, og den her gang bliver det jo så for februar. Jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang. Jeg synes faktisk, vi bare skal starte i madafdelingen den her gang, fordi der har jeg færrest ting fra, og så det tænker vi springer lidt af elegant over, fordi det er heller ikke noget særligt. Det er simpelthen bare en pære og et æble. I sidste måned kan jeg sikkert huske, at jeg snakkede om, at jeg var til de lidt mere syrlige frugter. Her i februar, så er det sådan lidt mærkeligt, så er det skiftet over til, at jeg gået hen til at med pære og æbler og honningmelon. Faktisk så er det lidt mærkeligt, fordi jeg plejer faktisk ikke at være så glad for æbler. Jeg plejer ikke at være så god for til det den der måde, når man bider i dem. Lyden af det, det har jeg ikke altid været så glad for. Det er faktisk de to eneste madvarer, som jeg sådan virkelig har skudt igennem med i løbet af februar måned. Så synes jeg, at vi skal sådan springe videre til plejeprodukterne i den her måned, fordi der er faktisk en del. Der er nogle gentagende nogen, I vil komme til at se, men man kan jo heller ikke bare... Altså, jeg er ikke en, der går ud og køber makeup hver eneste måned, for det har jeg simpelthen ikke penge til. Der vil være nogle gentagende ting, men også lidt nogle nye ting, som jeg har taget i brug. Jeg synes, vi skal starte med nogle hårprodukter. I badet, der har jeg brugt selvfølgelig en shampoo og en balsam. Det gør de fleste piger vel. Jeg er gået tilbage til den her. Jeg har været lidt fra den et lille stykke tid, fordi jeg sidste år var lidt mørkhåret, og der var den her altså ikke god til mit hår længere. Mit hår det begyndte at blive fedtet og sådan noget bag, men nu er jeg begyndt at få lyse striber i igen, og så er den her altså bare guld igen. Og jeg synes altså, at den dufter godt, og håret det holdes rent længe, synes jeg. Det er sådan en, at det går langt til før, jeg synes, at håret det begynder at blive fedtet af det. Og det er jo altså den her fra Elbital Loyal. Det er tit på tilbud i Føtex til nogle gange. De har lige været på tilbud, hvor der er 2 for 25 eller sådan noget, og det er jo mega billigt. Så har jeg også en balsam fra Elbital Extra Ordinary Oil. Og jeg har haft lidt problemer med min hovedbund i et langt stykke tid, hvor den klør, altså den har været meget tør. Og jeg bare ikke kunne finde nogen, hvor jeg føler, at det hjælper. Men så har jeg prøvet den her, og jeg synes faktisk, at den har hjulpet rigtig, rigtig godt. Den har en dejlig duft, og sidder længe i håret og sådan noget, så den har jeg faktisk været... den har hjulpet rigtig meget på min hovedbund. Og det bliver også dejligt blødt af det, synes jeg. Så man ikke lige har tid til at bruge den olieprodukter. Men det har jeg, og jeg bruger 2 lige for tiden. Hvis jeg har set min morgenrutine, så har I set, at jeg har brugt en af dem. Og det er den her fra Schwarzkopf. Den hedder BC Bonacure Hair Therapy. Det er jo altså sådan en olie, og du kan putte den ind, når du har været i bad og under badet. Men jeg gør det, at når jeg har været i bad, så sætter jeg lige mit hår i en håndklæde. Og når håret det er ved at være sådan håndklædet tørt, så hvad det hedder, putter jeg det her i mit hår. Men den bruger jeg i mit hår, så bliver mit hår sådan dejligt blødt og nemt at redde igennem og sådan og sådan. Men efter jeg har brugt den, så bruger jeg den her, som også jeg har været rigtig glad for. Og det er faktisk, den hedder det samme som den her. Det er også Elbital Extra Ordinary Oil. Og det er jo så altså bare sådan en, man bruger efter badet i stedet for balsammen. Så den putter jeg altså ind, når jeg har puttet den her i. Fordi så føler jeg, at håret det får lige lidt blødere, hvis man lige putter bare en lille squeeze af det her i. Den er jeg også blevet rigtig glad for. Jeg er begyndt at gå meget op i, at mit hår det skal se sundt ud. Jeg har ikke altid været god til at passe sådan på mit hår med alle mulige produkter, men nu har jeg fundet nogle produkter, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Og den her, den mener man, den kan man købe i Matas og Føtex og sådan noget. Den er også tit på tilbud. Vi bliver ved plejeprodukterne lidt endnu. De 2 næste ting, dem viser jeg bare lige hurtigt. Det er de her 2 ting, som også var med i mine januarfavoritter. Og det var jo den her dagcreme fra L'Oreal Triple Active. Og jeg er stadigvæk glad for den, og den virker stadigvæk perfekt, og min hud den er dejlig blød. Så der er ikke så meget nyt at sige om den, end at den er jeg glad for. Og så selvfølgelig også min Nivea Invisible. Så hopper vi lige videre til sådan noget body lotion, jeg har brugt, fordi min januarfavoritter, der fortalte jeg også, at jeg døde med tør hud. Og så har jeg fået fat i den her. Det er min mor, der har skaffet den til mig. Det er meget, meget, meget fed body lotion. Men den har jeg været rigtig glad for. Den hedder Skincare Ointment. Og den er uden parfume. Så. Og den er, altså, den er meget fed, og den kan godt være lidt svær at smøre ud på kroppen, synes jeg. Men det er den, der virker bedst for mig lige pc, fordi jeg har en meget, meget, meget tør hud. Så den har jeg været rigtig glad for. Tusind tak, mor. Så er der lige en sidste ting, som I fleste ved, at jeg der abonnerer og kender mig. Så er jeg i gang med at uddanne mig til tandklinikassistent. Lige nu går jeg ned på noget skolepraktik i Aarhus. Hvis man ikke
ikke har en læreplads, så kan man gå derned og gå, indtil man finder en læreplads. Så det er en del af ens uddannelse. Men når man er ved uddannelse, så får man nogle gode tips og hvad der er de rette ting for dine tænder. Og så er jeg så hoppet over på Centrum nu. Og den har jeg så virkelig været glad for. Jeg vidste jo sådan set også godt, mens jeg var i gang med grundforløbet. Nu har jeg endelig fået den købt, fordi de kan godt være lidt dyre. Men det er altså rent faktisk, hvis du sidder derude og tænker, jeg synes, at det der Centrum, det skummer ikke og alt sådan noget, men det er faktisk ikke det vigtige, det er ikke, at den skummer, det er, at det virker, og det gør Centrum. Jeg vil klart anbefale, ligesom, når jeg er i gang med uddannelse, så det her, de fleste tandlæger, de anbefaler, fordi rent faktisk, så har jeg selv haft nogle gange, når jeg for eksempel spiser is, at jeg har ikke kunnet bide i isen, fordi at det gav sådan en masse frysninger, og så, men der har Centrum, den har jeg brugt i, jeg har åbnet for en måned siden, og i den måned der er der så virkelig sket mig, nu kan jeg bide i en flødeis, det virkelig lyder mærkeligt, men det kan jeg, og det kunne jeg ikke før. Så jeg synes, at den har bevist for mig, at Centrum det rent faktisk er det bedste, og det er de fleste tandlæger anbefaler, og jeg er også glad for, at vi begyndte at bruge den. Skidt være med, om det skummer, det er ikke det, der er vigtigt. Det vigtige det er, at det passer på dine tænder og styrker dine tænder, og det gør Centrum, så det vil jeg klart anbefale til dig, der måske ikke helt ved, hvordan du skal vaske på dine tænder. Nu synes jeg, at vi skal slutte i make-up og de lækre afdelinger, vil sige sådan med parfume og sådan noget. Jeg har en, som jeg fik i julegave af min onkel. En parfume, som jeg har været rigtig glad for. Den dufter virkelig godt af vanilje. Men den hedder Bruno Banani Dangerous Woman. Og jeg tror, man kan købe den i normal. Men jeg har så også en anden ting, jeg har været virkelig glad for i den her måned. Det er jeg fik i julegave af min mor. Det er Fantasy Britney Spears parfume. Den dufter også rigtig godt. Den bruger jeg meget, når jeg sådan skal ud. Fordi når man arbejder på en klinik, så må man helst ikke dufte for meget af parfume og sådan noget, fordi det virker ikke særlig steril. Den er god. Og den ser jo sådan her ud, når den kommer ud af indpakningen. En sød lille lysrød en. Så nu hopper vi videre til øjnene, fordi det er sådan set også noget af det samme fra sidste måned, fordi der er heller ikke sket særlig meget. Men jeg er blevet rigtig glad for at bruge sådan en vippebukker her igen. Jeg er blevet virkelig glad for at bruge den igen, fordi det gør bare lige, at det giver lidt det der med at bukke i øjnene, og det lige åbner ens øjne lidt mere, når man putter mascaraen på. Og når jeg har bukket mine øjne, så bruger jeg som altid min Lash Sensational. Og den er jeg som altid min yndlings, og den er jeg virkelig glad for, og den koster under 200 kroner i Matas, og mange gange tid på tilbud til 100 kroner. Det er bare en gentagelse fra januar måned, og den vil I nok se lang tid fremadrettet, fordi den er virkelig god, og den holder hele dagen. De to sidste ting for den her måned, det er to læbeting. Det er bare sådan en generel ting, det er ikke kun de her, jeg bruger, men jeg har været virkelig glad for at bruge læbemadder igen. Det gør man hele tiden, men jeg er gået meget tilbage til den her. Baby Lips hedder den, fra Maybelline. Jeg synes, den dufter rigtig godt, det her der med vandmelon. Og så er jeg gået meget over til at så bruge lipgloss igen. Altså, jeg bruger ikke kun den her, jeg har også brugt en hel masse andre. Men jeg er bare blevet lidt ind med det der igen med, at læberne de skal skinne lidt. Så jeg har været rigtig glad for at bruge alle mulige lipgloss igen, hvor de bare lige puffer læberne op. Den jeg sidder med her, den er altså bare fra H&M. Ganske almindelig en af dem, tror jeg koster 20 kroner eller sådan et eller andet. Men det er heller ikke det lige handler om. Det handler bare om, at jeg har været virkelig glad for at bruge læbemadder og lipglosser i februar måned. Det her, det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Og hvis I kunne det, så må I meget gerne smide et like eller en kommentar. Og ellers så er I velkommen til at abonnere på min kanal, hvis I vil se meget mere til mig. I må have det rigtig godt. Hej hej!